Den sidste, der trådte op på vejen igen, var Sansone, som havde den mest dystre mine af dem alle. De skulle have let i længere tid, sagde han. Selv om hundene havde fundet hende, så ville det ikke ændre på udfaldet, påpegede Fahe stille. Men så ville vi i det mindste have vidst besked. Vi ville have et lig at begrave, sagde Sansone. Jeg ved godt, at det er meget svært at acceptere, ikke at kunne få vished. Men sådan er det engang imellem herude. Jægere får hjerteanfald, vandrere farer vild, små fly styrter ned. Samtidig finder vi først levnene flere måneder efter, ja, oven i købet år. Moder natur vælger, hvornår hun vil give afkald på dem. Fahi hævede blikket, da sneen atter begyndte at dale. Tørre, pudragtige fnuk, der mindede om talkom. Og hun er ikke parat til at give afkald på dette lige. Ikke i dag. Han var 16 år gammel, født og opvokset i Wyoming, og hans navn var Julian Henry Perkins. Men det var kun voksne, hans lærere, hans plejeforældre og sagsbehandlere, der kaldte ham det. På en god dag i skolen kaldte hans klassekammerater ham for Julie Ann. På en dårlig dag kaldte de ham Fuckface Annie. Han havde sit navn. Men det var nu engang det, hans mor havde valgt til ham, efter at hun havde set en film med en helt ved navn Julian. Det var typisk hans mor. Hun gjorde altid skøre ting som at give sin søn et navn, ingen andre havde. Eller hun dumpede Julian og hans søster hos deres morfar, mens hun selv stak af med en trommeslager. Eller pludselig, en dag 10 år senere, dukkede hun op og gjorde krav på sine børn, efter at hun havde opdaget den sande mening med livet, med en profet ved navn Jeremiah Good. Alt det havde drengen fortalt Mora, mens de langsomt steg ned ad skrænten med den gispende hund i hælene. Der var gået en dag, siden de havde set de brændende huse i Kingdom Come, men det var først nu, at drengen mente, at det var sikkert for dem at gå ned i dalen.